Ja, vi er jo en topseriøs fodboldklub. For os gælder kun én ting. Sejre, sejre og sejre. Også hernede, Svend Erik og Knud. Kom nu. Så kig på den bold i stedet for at kigge op. Vi har et lille problem. Vi deler baner med spydkasterne. Der kommer spyd! Det er dog ufatteligt! Han kunne være kommet til skade! Er det okay, Jørgen? Det strammer lidt. Jamen, det kan jeg godt forstå. Men når de rammer vores bolde, så er det et problem. Tak for den her sæson, gutter. Hej med jer. Hjælp lokalsporten til bedre træningsforhold hver gang du tanker. Få et gratis OK benzinkort gennem din lokale forening. Jeg har trænet de her drenge i stangspring i 4 år. De går jo til den med en entusiasme, som siger bare 2 til alt, ikke? Hvem skal så være den, der springer først i dag? Du, slap fri. Det blev Mads. Det blev Mads. Kom så. Du skal ikke være nervøs. Ja, skide godt. Ja, vi mangler en madras. Men vi klarer os. Det prøver vi lige igen. Hjælp lokalsporten til bedre træningsforhold hver gang du tanker. Få et gratis OK benzinkort gennem din lokale forening. Ja, det er flot det der. Jamen, jeg hedder Preben, og jeg er trampolintræner her i klubben. Vi har jo en udfordring med loftshøjden. Så var det en af medlemmerne, der fandt på at sætte trampolinen op ad væggen. Første tanke var, ja, det kan da ikke fungere. Og så en bold, den kan hoppe på jorden, men det kan da også hoppe vandret. Jamen, vi har jo vores klubmester, Gert. Han mestrer den her teknik jo 100% som seriøs trampolinklub, så vil vi jo gerne have lidt højere til loftet. Men vi klarer os. Hjælp lokalsporten til bedre træningsforhold hver gang du tanker. Få et OK benzinkort gennem din lokale forening.